betyder også bare, at tempoet i spillet, der kan det tage om, så står jeg i spillet, så går jeg ikke finde, at jeg gør. Så det er sådan, at gøre det. De bestemmer, hvornår de vil returnere, hvornår de vil serve. Skal vi også ind, så må vi sige, at vi er ikke klar. Så må vi spille det der spil. Hvis I måske gerne vil serve, så er vi ikke klar. Og så måske køre lidt på det. Må jeg stille jer et spørgsmål? Når I nu sidder her bagefter og sådan en kamp, hvad er det for nogle ting, I diskuterer? Jamen, ja, vi prøver at se på, hvad vi gjorde, godt og skidt i kampen. I dag, kan man sige, der gjorde vi okay, mange ting rigtigt, men vi spiller også simpelthen for god kvalitet på vores modstandere. Vi pressede konstant med, hvad vi prøvede, og vi prøvede hele tiden at finde et modspil til, hvad de gjorde, og det var vi ikke gode nok til i dag. Og det er det, vi prøver at sidde og finde frem til, hvad vi skal hjem og kigge på efter den her turnering. Der er jo sådan meget høj kvalitet i herredoppe, kan man sige. Og I er jo nogle af dem, der skal op og presse netop Boge og Mogensen, som I spillede imod. Hvor langt er der egentlig? En dag som i dag, der er der langt. Nu kender de os også rigtig godt. Og det betyder, at de ved, hvor vi returnerer, og hvor vi sæver hen, og hvad vi er gode og dårlige til. Rigtig, rigtig meget. Og da de er mere boldsikre og bedre end os, så er de større mulighed for at udnytte vores slag. Frem for, at vi kan måske komme ind og presse lidt dem på deres. Så det er dem, der bestemmer, de bestemmer alle dueller. Og når vi er offensiven, så venter de bare på, at vi laver en fejl, eller kommer til at slå ud af balance, så er det der med det samme. Men spillede I egentlig udmærket, eller var de bare bedre? Altså, klar, de kan ikke sætte sig fast med at tabe med 9-11. Altså, jeg er sikker på, at de kunne spille bedre i dag, men altså, vi blev presset fra start til slut, og ja, altså de ramte dagen, lavede ganske få fejl, og ja, vi ramte måske ikke lige dagen, for at sige det mildt.